Ja, det er Kurt, der siger, at den der skole, der ligger, den hedder Boserup-skolen. Og til tider småt har det været det psykiatriske hospital. Så det er garanteret også nogen, der hører lige nu under Sankt Hans. Den 4. oktober 2008 besøgte kulturbussen Altesbyen Nyvang, der ligger lidt uden for Holbæk Centrum, på Oldervejen 25 i smukke skovomgivelser. Sidst vi lagde vejen forbi Nyvang var i 2003, og nu har vi igen valgt at besøge stedet for at se de nyopførte bygninger Tønninge Brugs, Sankt Stefanskirken og Sandby Forsamlingshus. Andelsbyen Nyvang er et specialmuseum, et levende oplevelses- og aktivt center, hvor man kan opleve, hvordan man boede i gamle dage. Her gamle huse, bondegårde bevaret. Her kan man besøge smeden, der dagen lang laver hestesko og andet i sin smedje. Købmanden sælger varer, som de så ud i gamle dage, og mejeriet producerer også dagen lang. Al aktiviteten i byen dækker perioden fra 1870 til 1950. Og selv tøjet, de går i, er som i gamle dage. Stemningen er helt i top, og man kan få mange timer til at gå med at kigge i de forskellige huse og få sig en snak med de arbejdende. Bondekonerne byder gerne på en gang friskbrygget kaffe, og der vises gerne rundt. I Nyvang kan du se og opleve rammerne om den periode, hvor andelstanken var på sit højeste. Tanken bag andelsbevægelsen er ganske enkel, at flere slutter sig sammen om en opgave, den enkelte ikke kan løfte alene. Sammen skaffer man startkapital, bagefter er man fælles om at dele overskud og tab. Man kan altså løse større opgaver, sikre bedre og mere ensartet kvalitet, eller gennem store indkøb få en bedre pris og større udvalg. Andelstanken slog igennem overalt i Danmark og gav mange nye muligheder. Det betød ikke mindst, at der kom nye arbejdspladser til landsbyerne. Andelslandsbyen har hjemme på den gamle proletærgård Nyvang, der med sine 44 hektar er placeret syd for Holbæk. Den første gård på stedet var firlænget bindingsværk og blev opført i 1780 af amtsforvalter Jens Witt. Efter udskiftningen i 1777 har gården hyppigt været til salg. To jordløse huse tilhørte gården. Det ene er tilbage. Det benævnes som skovhuset i dag. Forsvaret anvendte området til øvelsesterræn indtil 1985, hvor Holbæk Kaserne og dermed også øvelsesterrænet blev nedlagt. Området blev efter nedlæggelsen overdraget til Holbæk Kommune, som så startede en produktionsskole på stedet. I årene efter opstod tankerne om at etablere et museum, der som hovedformål skulle formidle andelsperioden fra 1870 til 1960 til vores næste generationer. På daværende tid huskedes denne tid kun af folk over 30 år. I 1992 stiftedes Økomuseet og Andelslandsbyen Nyvang, og i 1996 skiftede stedet navn til Andelslandsbyen Besøgs- og Aktivcenter med stadig med afsæt i andelsperioden. Skovmandshuset er et af de oprindelige bygninger på Nyvangsgården. Det stammer fra 1910 og bliver oprindeligt brugt som landarbejderbolig. I dag bliver huset brugt af Holbækkernes Husvidforening, der formidler og demonstrerer forskellige former for husvidarbejde, blandt andet vævning, syning, nipning og patchwork. I andelstiden var husmandsfamilien selvforsynende med mange livsfornødenheder, og husvid og håndværk udgjorde derfor en livsvigtig del af tilværelsen. I dag er husvid at betragte som en hobby eller et kunsthåndværk. Andelsbyen har fået overdraget trædrejermaskinerne fra et gammelt pibe- og kunstdrejerværksted i Holbæk,
og der arbejdes med trædrejning dagligt. Uddannet det der? Nej, jeg er uddannet elektriker. Okay, det er ligesom at gå lidt den anden vej, end man klarer. Ja, det kan man sige. Det er min hobby, det her. Hvor lang tid så har du arbejdet med det? Ja, det har jeg jo siden 95, tror jeg. Er det så heroppefra, eller? Ja, det var jo heroppe, jeg blev, fanget ind i det, og ja. Det er som en lille en, som stod der og fældede med derhjemme, og så kom jeg så på lidt kurs og sådan noget. Men det er bare, det er simpelthen hobby, ikke? Ja. Det ser da ret godt ud, det ser ud som om det er noget, du har rullet i mange år. Så... Det er det jo, altså fra 95 til nu, det er jo også et stykke, så jeg har da lavet nogen. Peberkværner, snortoppe og hvad der nu er blevet til. Kuglepind. Hvad vil det sige at være frivillig heroppe? Altså, det er noget udlånet noget. Du får ikke noget for det? Tre halvstykker mad og øl. Det er godt gået. Ja. Og det skal jeg godt give til skattevæsenet. Nej, det skal jeg altså ikke. Okay. Hvor mange er der her på området, der er frivillige? Ved du om det? Jamen, jeg mener, vi er omkring 350. Okay. Frivillige, og så er sådan 10-15-20. Hvor tit møder man så frem til det? Ja, det er noget, ligesom, vi mødes sådan en gang om måneden, så tilrettelægger det. Det er, okay. Nogen har en fast dag om ugen, og jeg er sådan et par gange eller tre om måneden. Ja. Det er ligesom, vi finder ud af det til. Ja. Det er godt nok. Vi siger tak for syg. Ja, velkommen. Det er godt. Ja. Tak. Så også der blev lokalt, vi kom jo så videre og fik smørbrød, og så fik vi grundvæsen på hele fabrikken, og så var vi så til samtale. Bare kan vi ikke bruge, for du er for kreativ, du bliver ikke glad for at være her. Det er nok rigtigt, fordi det var meget, meget, kan man sige, ensrettet, hvis man kunne. Jeg skulle sidde og male en blå blomst, og det skulle være den samme blomst. Og så sagde han, det kan du ikke holde. Hvor mange år er det siden? Det er 25 år siden. Ja. Så. Du må bare få god. Ja, jo, tak. Statshusmandsbro fra Løvenborg er et lille hvidkalket ejendom i to længere med tegltag. Stuehuset indeholder køkken, stue, stadstue, soveværelset, entré, spisekammer og bryggers med grukæde og opgang til loftet, hvor der oprindeligt blev opbevaret korn. Rummets størrelse og placering af døre og vinduer var jo ens på langt de fleste statshusmandsbrug. Derfor er der heller ikke den store forskel på møbleringen. Pladsforholdene tillader ikke meget variation, så mange kan ikke genkende til indretningen. Potteplanterne er historiske, og mange vil glædes over at gensyne med nogle af de typiske ting, der fandtes i vores forældres sviger eller bedsteforældres hus på landet. Dog oplyses stadstuen her som oprindeligt i Løvenborg af en petroleumslampe, mens der er elektrisk lys i de øvrige rum ved stuehuset. Soveværelset er en lille oplevelse for sig selv. Med gamle røm- og dunstyner, smukbrudererede betræk og sænkvarmedug. Yeah.
Her dufter altid af kaffe med Rix fra Madame Blå, som står parat til at byde gæsterne på en tiltrængt kaffetår. Der er saftevand til vores mindste gæster. Omkring middagstid vil der ofte tidligt dufte af mad fra det gamle danske landkøer. I staldlængen er der lå, hakkesesrum, svinestier samt båse til køer og heste. Læg mærke til duften af foder og dyr og møg, og glem ikke lune. Gårdspladsen er kaninbuer, hønsehus med diverse fjerkræer samt dueslag. Se, den har pletter. Ej, se, der er små gris. Små gris. Små gris. Gården har en brydhave og køkkenhave samt 8 tønder land agerjord med græsning. Korn og rodfrugter er gamle typer, som dyrkes med hestetrukne redskaber. Tirsdag den 23. januar 2007 blev Sandby Forsamlingshus indviet med tilhørende rejsegilde. Sandby Forsamlingshus er skænket af entreprenør Torben Læsø og er en kopi af det oprindelige forsamlingshus, som stadig er i brug. I forsamlingshuset ser man frem til at genopleve forgangne tiders traditioner med familiefester og højtider, dilettant og bankospil, som man dykkede i den første halvdel af forrige århundrede. Man har det originale gamle bankospil med træbrækker, og ligeledes kan der serveres på det oprindelige spisestal med den blå E fra Bing og Grøndal. Det ejes oprindeligt af brugsforeningerne og er blevet lejet ud til forsamlingshuse. I øvrigt fortæller man fra det oprindelige Sandby forsamlingshus, var der altid bal bagefter, og den tradition vil man også gerne efterleve efter bedste evne. Sankt Stefanskirken er en lille frimenighedskirke, bygget nær Eggesø i 1884 af den evangelistiske lutherske frimenighed. Det kostede dem dengang 5.000 kroner. Der blev aldrig råd til en kirkeklokke. Men menigheden boede jo også spredt, og ville have haft begrænset nytte af en sådan. Frimenigheden dækkede en stor del af midt- og vestlige Sjælland, og da medlemstallet i 1996 var svundet ind til nogle få ældre mennesker, valgte de at sælge deres kirke til andelsbyen Nyvang. Udover selve kirkehuset fulgte også inventaret med i handlen.
I kirkens ene ende er der en lille beboelseslejlighed, hvor kirkens præst en overgang boede. Senere har den været lejet ud efter anbefaling fra frimenighedens medlemmer. Til kirken hører et lille hus med søndagsskolestue på første sal og en stald med plads til 8 heste i kælderen. Denne rejsestald var nødvendig, fordi menighedens medlemmer boede meget spredt. Sankt Stefanskirken blev indviet den 14. april 2007 af biskop Lindhardt, og det er meningen, at den skal benyttes som lejlighedskirke fremover. Den 16. april 2005 åbnede Trønninge Brugsforening i den nyopførte bygning, som er en nøjagtig kopi af brugsen, som den så ud i tiden omkring 1940. Trønninge Brugsforening, der er oprettet i 1889 og nedlagt i 1979, var en typisk landbrugs, som handlede med alt, også med korn og foderstoffer. Inventaret, som er fra 1940'erne, er samlet sammen fra mange gamle bruser. Skålvæggen er fra den gamle brus i Trønninge. Disken kommer fra Gevinge, kaffemøllen er fra Dalby ved Gørlev, stolene er fra Jystrup, tobakskabet, osteskabet samt isenkram er fra Ugerløse. Kasseapparatet har sin egen historie. Det er fra en købmandsforretning i Søndersted. Det er købt i 1925 for den store sum, dengang 5.835 kroner. Det er værd at bemærke, at hver af de forskellige skuffer har hver sin klang. Chefen kunne høre, hvem der betjente kassen. I Trønninge Brugsforening er udstillet mange tidstypiske produkter fra tiden frem til 1960. Kognak, isenkram, manufakturvarer samt træsko og meget andet. I den røde lade bag brugsen er udstillet forskellige landbrugsmaskiner, vægte, kul, koks og tørv, samt mange praktiske ting som for eksempel fodertro, værktøj, remsamlere og remfedt og lignende.
I Søsum Andelsmejeri lagde fyrbøderen for 3 dage siden de første stykker brænde i kedlen og tændte op. Nu kører dampmaskinen fra 1856, som den skal. Under loftet, tværs over skumsalen, snor drivaksen, som får den tyndeformede smørkerne i den modsatte ende af mejeriet til at rotere. Det 114 år gamle Søstrup Andelsmejeri fremstår stort set, som det var i landsbyen Søstrup, efter ombygningen og udvidelsen af skumsalen i 1929. Ydermur og spær er for nyere tid. Maskinparken er indsamlet forskellige steder i landet. Men al teknikken, lige fra centrifuge og ostekar til indvejningsvægt og dampmaskinen, er originale dele fra gamle danske mejerier. Og det virker upåklageligt. Mejeriet kan køre fuldstændig uden strøm, fortæller Arne Lidsen Fløn med begejstring i stemmen. Ligesom sin kollega Anne-Grethe Jensen og flere andre mejerister arbejder han ganske gratis i sin fritid med betjent de aldrende, men velfungerende maskiner. Det er ren interesse for mit fag og det gamle håndværk, siger han. Måske er jeg lidt nostalgisk, men jeg kan godt lide måden, man gjorde tingene på i gamle dage. En svensk stenhugger, Niels Andersen, bosat i Plejerup, huggede stenene til Fagerbjerg smedje. Stenene har et samlet vægt på 90 tons. I årene efter 1864-krigen var det meget almindeligt at bygge med kampesten fra Tusenæs, såvel som andre steder i Danmark, hvor der var mange store sten. Hestesko, ja. Måske? Jamen, en sjældent gang, så slår vi en hestesko, når vi er okay. To om det, ikke? Ja. Det skal vi helst være to om. Så ringer vi hjul, og vi laver alle de beslag, hængsler og sådan noget, der skal bruges her i Andeslandbyen. Ja. Og så... Ja. Det er sådan, noget, du arbejder med altid, og det er det der værv? Det er noget, jeg har arbejdet med de sidste 15 år. Okay. Så. Og det har så været her? Nej. Og som, ja. Som fagjob? Ja. Steder. Så. Smedien her, hvor den, hvor den ligger henne? Rigtigt? Den her ligger over på Tusenæs. Ja. Tusenæs, det er det land, der ligger over på den anden side af vandet her nordfor. Ja, okay. Og der har den ligget fra... Den blev bygget i 1869 og fungerede som smedje til 1932. Og så den blev pillet ned i 1988. Og flyttet herover og genopført. Taget i brug i 92. Det ser spændende ud. Ja. Det er den mest originale bygning, vi har herude. Ja. Lige for nær det gule hus oppe i skoven. Det er oprindeligt bygget herude. Men det her, det er bygget af de originale materialer. Og så den står fuldkommen, som den gjorde derovre? Fuldstændig, ja. Stenene, de ligger i urværket, som de lå. Da de første gang blev lagt. Ja. Og det var monitoren, vi arbejder på det ja, par på plads. Det er blevet nummereret og registreret, ikke? Ja. Lagt på plads. Ja. Det er jo et kæmpestort puslespil, ikke? Jamen, det er... Gud hedder mange tusind brikker. Jeg ved ikke, hvor mange sten der var. Men der er 90 sten. Det var ikke så lidt.
Det lød da vognmandsregning i hvert fald på. Det er jo altid rart, at vi andre kan komme til at se, hvordan det har været, for vi kan ikke komme til at opleve det nogle andre steder i dag. Ja. Altså smeden, den er som sagt bygget op, som den var dengang, med arbejdsbord der og boremaskine der, og en armbold. Vi har bare sat en armbold mere ind, og så blæsbænken, der stod op på første sal, og den gik til i branden i 1932. Og så er vi forfandt den, og den har fået lov at stå hernede. Så skal vi se, når den bare arbejder. Det er lidt mere interessant. Dengang der var det et pladsansyn, at man smed den op på loftet. Foran bygningen findes en vendebrønd, en gammel møllesten, der anvendes ved rigtning af vognhjul, samt et stensru, som bruges til afkøling af hjulene. Der er 350 frivillige herude, men vi er jo delt op i lav. Og alene brusen derovre, de fætter sig på en 30 stykker. Husmandssædet over, de er også en 30 stykker. Og så er der kirkelav, de er en 25. Smedene, vi er 8. Så er der husflødsfolk. Jamen, der er også en 20-30-40 stykker. Så er der dem, der kører med hæftevogn. 15-20 stykker. Og sådan, på den måde, der når vi sgu hurtigt 350. Nu er det ikke sådan, at alle 350 kommer hver dag. Der er nogen, der kommer to gange på en sæson. Så er der også nogen, som Linder og jeg, som... Ja. Vi synes, det er sjovere at være herude, end at rende rundt og støvsuge derhjemme. Så når vi ser, at støvsugerne er på vej frem derhjemme, så har vi lige noget, vi skal have ud at lave. Så er der nogen, der kan læse det rundt ud af bagdøren? Ja. Vi har lige pustet et eller andet, vi skal have lavet? Ja. Men vi kommer jo kun, fordi det er sjovt. Ja. Og vi andre synes, og det er sjovt. Vi andre synes, det er sjovt at se. Vi bliver bare adskillige år tilbage i tiden, jo. Og så fælden for at være her, det er jo, at man får frokosten. Nu skal man ikke komme kl. 12 og køre hjem. Bare lige ind, ja. Men han kommer hovedet ved tiden, men imellem lige et tid. Og så sidder vi og deler en kandekam, og måske et par gamle kanelsnegle hen fra bagen. Jamen, så går vi jo i gang ved tiden, så begynder folk at komme her, og så kører vi herud og tænder op. Og nu kan vi tage sådan en dag som på mandag, der ved jeg er herude. Jamen, der kommer måske 25 mennesker på hele dagen. Jamen, så står vi og laver noget af det sådan lidt mere kompliceret. Fordi ellers er det sgu trist at gå herude, hvis ikke man laver noget. Så på den årstid her, der laver vi mange sjove, komplicerede ting. Nogle kalder det kunst. Fordi det er der tid til nu på den årstid. Det er der ikke tid til midt på sommeren. Nu står folk her og kraftedeme med venter på at komme ind allerede kl. 10. Det er et meget, meget populært sted at komme hen på her i smeden. Og især for børn. De får jo som regel lov til at lave noget. Så går dagen sgu dejligt hurtigt ud. Det er sjovt. Og når der er rigtig mange mennesker og vejret godt, så kan vi finde på at ringe et jul. Det er jo noget, der trækker sådan rundt regnet 100 mennesker til, når vi begynder på det. Det er meget, meget underholdende for folk at se. Det er i hvert fald det indtryk, vi får om, hvordan man lagde julemøn på i gamle dage. Zonestationen i andelsbyen Nyvang er den originale garage, som har stået i Høng. Den er indrettet som en typisk zonen, brand og vagt i en provinsby i 1940'erne. Zonens redningskorps kunne med dette materiel udføre stort set alle redningsopgaver. Hvor lang tid du arbejder med det her? Jamen, jeg har været her i 4,5 år nu af stranden. Okay. Jeg blev 60. Okay. Startede på det her, fordi så kører jeg, så kigger på efterløn. Er det noget, du har lavet som ordinært job før i tiden? Overhovedet ikke. Jeg har været lidt chauffør i mine unge dage, men aldrig med rednings. Okay. Det var noget, du fandt på, når du kom ind i Ja, det var en tilfældighed, fordi jeg kender ham, og han ringede til mig og sagde, at vi har høstmarker herude, og vi mangler sgu en til hjem til, og de var her ikke at udbygge så meget autolav dengang. Ja. Så jeg kunne ikke komme og hjælpe mig. Jo, så kørte jeg ud til at være med. Så, okay. Så ja.
Det er en gammel svend, du kører rundt i. Den er på 38. Okay. Ja. Det er hvide urter, der ligger den i. Så du, hvor den kommer fra, hvor den har været udstationeret? Nej, det ved jeg ikke rigtig med den her. For jeg har fået så mange historier om den, så der er nok ingen af dem, der passer. Jeg ved ikke, jeg kender ikke den sidste år. Der er nok lagt lidt på det der. Ja, og den er blevet bygget om, og nu der er lagt anden motor i, og så på et tidspunkt. Og så der er ikke helt styr på den sidste år. Okay, det. Vi har en anden, der er sort, der står dernede. Den har vi helt historien på. Den er bygget her i Holbæk og kørt det, og så kom til Samsø og kørt det hen. Og til sidst havnet nede, og der var høntræder. Og så er der nogen, der har hentet det og restaureret den. Ja. Så den har vi fået snakket. Vi snakker med en, hvis mor eller hvis søster var blevet født ind i den, så i den sidste ture, den havde kørt over på Samsø. Det er spændende at få sådan en historie. Men du kan prøve at høre motoren. Ja, lad os prøve det. Falk havde oprettet de danske zonen brandervagter i 1925, og i 1930 gik samarbejdet i stykker, og zonens redningskorps blev et selvstændigt redningskorps i konkurrence med Falk. Typisk brandslukning, ambulancekørsel, dyretransport, drukneulykker, storm og vandskader og assistance til automobiluheld. Udrykningskøretøjerne er en Ford AA model 1929 med fastmonteret ellerhammerpumpe og kran, og en tysk fremstillet Ford V8 model 1939 indrettet som ambulance med dansk fremstillet karosseri. Før den tid havde sognekommunerne meget forskellige brandberedskab, som oftest bestod af hestetrukne dampsprøjte betjent af landsbyens beboere. I 1930'erne etablerede zonen brand og vagt over hele Danmark. Hver brandvagt skulle betjene en radius på ca. 15 km og blev som regel drevet som bidjob af for eksempel den lokale smed. Konen i huset tog sig af telefonen, og manden tog sig af køretøjerne. Oftest kun et kombineret redningskøretøj. Der var heldigvis kun få udrykninger om året, og de lokale måtte hjælpe til. Op igennem 30'erne øgedes behovet for automobilassistance. Falk og zonen kappedes om at tegne abonnementer, og især i købstederne udbyggedes redningsstationer fra at være et simpelt garage til et større anlæg med vagtstue, garage og værksted. Zonestationerne var små private virksomheder med et abonnements- og uniformsfællesskab, men tiden gjorde det som bekendt håbløst at drive små virksomheder, og 1. januar 1963 fusionerede Falks redningskorps med zonens redningskorps, og i 10 år hed det Falkzonen. Vi ser inden for Sparholmens vognsamling, der har en velbevaret vognsamling med bl.a. karreter fra 1700-tallet. Sparholmens vognsamling blev flyttet til Nyvang i april 2002. I Danmark har man kendt arbejdsvogne i yngre stenalder for ca. 5.000 år siden. De havde to massive skivehjul og blev trukket af okser. Senere fik man vogne med fire massive hjul, men for ca. 1.600 år siden, yngre romerske jernalder, kom de første hestevogne til arbejdsbrug til det nuværende danske område. Typen kom fra det romerske landbrug og fulgte soldaterne i felten som trodsvogne. I Danmark udvikledes vogntypen til de kendte lokale landbrugsvogne uden affjedring og blev derfor kaldt stive arbejdsvogne, stivvogne, bondevogne. Vogntypen kom som nævnt til Danmark for 1600 år siden og blev bygget af bønderne selv. Senere er de lokale hjulmænd i landsbyen helt frem til tiden efter 2. verdenskrig, hvor de blev udkonkurreret af moderne landbrugsvogne med luftgummihjul, de såkaldte gummivogne.
Af sjældenheder er kopien af den danske kuglepost fra begyndelsen af 1800-tallet bygget i Nakskov i 1935. En meget mærkværdig køretøj til posttransport. Kører rundt på de danske landeveje i årene 1815-1865. Dette køretøj, hvorpå der var monteret en ejendommelig æggeformet fading, betrukket af to heste og fik på grund af sit udseende allerede i sin samtid betegnelsen af kugleposten. Intet andet land i verden kan opvise et tilsvarende transportmiddel. Det er ganske unikt og helt igennem et resultat af dansk idérigdom og foretagsomhed. Til vognens udstyr hører også lygter til stearinlys, senere erstattet med karabidlamper, således at man kunne se ekvipagen om natten på de uoplyste veje. Det genopbyggede salmagerværksted har tilhørt Helmut Rasmussen i København og lå oprindeligt i en kælderlejlighed, der tilhørte Marianne Seidenfarten, doterer lyst. Værkstedet er siden suppleret, og det er tanken, at det i periode bemandes med en fagmand, der kan demonstrere det spændende håndværk. Slagterbutikken er indrettet som i 1940'erne og drives af et lav af frivillige slagtere. Når butiksdøren går op, trænger en indbydende duft af røgvarer ud. På krogen i væggen hænger spejbøsse, stribet flæsk og hamperryg. På disken står dejligt krydderfedt, lun leverpostej og hjemmelavede frikadeller. Alt sammen er det fremstillet efter opskrifterne før 1950. Tirsdag, torsdag, weekend og helligdag er slagteren åben, så publikum kan købe lidt lækkert med hjem.
Det er skidt. Lad os se nok til at sidste år. I radio- og cykelforretningen Søsers Kjole og Holgers Fjernsyn fra tv-serien Grønningen nu permanent udstillet takket være den frivillige radiomand Peter Schmidt. Man træder lys levende ind i historien om 1930-40'erne, når man står i butikken. Hver torsdag spilles de gamle lakplader og grammofon til stor fornøjelse for alle vores gæster. Drengerne derovre fra, de lyder sådan i dag. Bare græd, bare græd. Find et lille ensomt sted, og tag dit lommetørklæde med. Åh, og græd. Andelsbyens brevsamlingssted er en kopi af et brevindleveringssted fra ca. 1950. Landpolitistationen blev indviet den 17. august 2006 standsmæssigt, hvor politimesteren var iført den gamle politimesteruniform fra 1920'erne. Han blev transporteret dertil af MC-patrulje, en Nimbus med sidevogn udlånt af Politihistorisk Selskab. Seniorklubbens medlemmer forestår på skiftbemandingen af landpolitistationen. De herskabelige stuer fra Nyvanggårdens storhedstid er indrettet som spisestue og herværelse. Her findes også andelsbyens gamle skolestue, som er permanent.
Andesbyen Nyvang ved Holbæk er i aktivitet hele året. Der skal holdes gang i bygninger, markerne skal tilsås, høsten og dyrene på husmandsstedet skal passes. Vi kunne fortælle meget mere om Nyvang, men det er helt umuligt. Derfor kan vi kun opfordre til, at man selv besøger stedet. Vi vil her til slut vise naturen, dyrene og omgivelserne i billeder og lyd, i håbet om, at I fik en god oplevelse.